Og der røg fars telefon ned. Ej. Hej. Hvad hedder det? Lige nu der er vi lige hurtigt på vej ned til Harald Skrald, Harald Nyborg, for at lige for eksempel, de har et lille telt, en lille billig dør, der ikke kan holde til en skid, og så et billig sovepose, og så et eller andet underlag til at ligge på, fordi at, som jeg sagde i går, tror jeg, forgårs, så skulle jeg til festival her på mandag. Nu prøver vi at hvad for en vej er det, jeg cykler? Vi prøver lige at tage det op, og så skal vi have fat i det der. Og det er altså til Freja. Det er ikke noget, jeg tager med. Det er til Freja. Bare lige, så jeg ved det. Nu har jeg alt lortet. Nu skal jeg også se, om jeg kan få det med hjem på cyklen. Jeg har virkelig ondt i røven. Jeg aner ikke, hvorfor. Det er halvsvært at balancere alt det pis her. Jeg skal lige hurtigt ind i Elgiganten og se, om de har sådan en task derinde, som jeg kan have mine batterier i. Så fik vi fat i den. Jeg skal se, om jeg kan få balanceret alt det her hjemme uden at vælte. Det vil være rimelig end, hvis man lige faldt og smert det hele. Wow. Klokken den er sent nu, eller sent og sent, men Freja hun er puttet, vi har spist det hele. Jeg kom lige i tanke om en idé, jeg havde haft til en spørg Kasper video, som jeg lige vil få filmet nu her. Så jeg kan have den klar, ligesom jeg planlagt til lagt op, imens jeg er på festival. Så ja, den vil jeg lige få filmet nu herude, hvor jeg kan snakke lidt højere. Men ja, den vil jeg lige få filmet. Så fik jeg optaget den spørg Kasper video. Det blev en meget kort en, men jeg synes egentlig bare, den er meget sjovt. Nu vil jeg lige tage alt opvasken heroppe bagved, der er. Min mor hun er til 60 års fødselsdag, og Freja hun sover lige nu. Så ja, jeg er alene hjemme næsten. Freja ligger i hvert fald og putser over. Men jeg vil få gjort rent her nu. Så har jeg pakket min taske, eller jeg har ikke pakket den helt. Jeg mangler jo computer, det skal jeg have med, så jeg kan redigere vlogs. Og så tager jeg både det her kamera med, og så tager jeg mit andet kamera med. Så jeg kan lave noget spørg Kasper dernede, hvis der kommer en eller anden idé. Jeg har ikke tænkt mig at lave en vlog derfra, eller det er i hvert fald ikke endnu. Det kan være, der kommer en idé, så en historieagtig, jeg kan bygge på. Men det skal også lige pakkes ned. Men det er i gang med nu. Jeg tænker, jeg vil lukke vloggen ned for i dag, og så vil jeg lige få pakket, fordi så vil jeg lige få redigeret vloggen til i morgen, og så jeg kan pakke computeren ned, og det så jeg kan have det hele med. Og så bliver det sgu spændende at se, hvordan jeg fandt, jeg får strøm på festivalen til at redigere og sådan noget, men jeg skal nok finde noget. Men tak fordi I så med, og jeg ved godt, de sidste par dage her, der har det været nogle mærkelige vlogs, de har sluttet mærkeligt af og sådan noget, fordi det bare lige er klippet til, at så det er aften igen. Men det har været noget med, at jeg ligesom skulle stå og lave mad og alt muligt, og være sammen med Freja og sådan noget. Så ja, men jeg håber, I har nyt at se med, og så ses vi i morgen. Hej.